fødselsdagsflag. Skal vi prøve det? Ja. Så skal vi bruge den herovre. Den der, ja. Det er fødselsdagsflaget. Så skal vi lige køre den rundt og rundt. Og så skal vi løfte den og sige, ja. Løft. Og så her på papiret. Og løft igen. Og tryk den igen hårdt. Og løft igen. Se. Det er et flag. Hvem har fødselsdag? Jente. Og Konrad. Og Konrad. Hvor gammel bliver I? 2. Ja, det er rigtigt. Og hvad laver vi nu? Mere Ja, vi laver flere. fødselsdag. Flere fødselsdagsflag. Fordi i morgen er det Konrads fødselsdag, ikke også? Ja. Ej, hvor bliver det flot. Og de... Nej. Kinkeflag. Ja. Kinkeflag. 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 Og hvad med et her så? Flot. Og et her. Og et der. Godt. Hvad skal vi have nu? Den der. Skal vi have noget gul? Det vil være tid til noget gul. Hvad tid til at få guld? Ja, det er tid til at få noget gul. Så er der gul der. Hvad er der? Det er du god til. Prøv at se, far. Ej, hvor er det flot, Sander. Det er du rigtig dygtig til. Skal vi vende sådan her? Ej, hvor er det flot. Du er dygtig til at lave det. De to. Den to. Det er Sander. Det er farmor. Det er bedstefar. Det er Annie. Det er bedstefar. Det er bedstefar. Det er bedstefar. Det er bedstefar. Er det rigtigt? Er der så mange bedstefar? Det var godt. Er du glad for bedstefar? Det tager mor lige op bagefter. Det kan du ikke Det tænke er på. rulle. Ja, det ruller lidt. Nå, hvad skal vi nu? Skal vi have noget gul eller hvad? Noget skole. Gule flag? Gule flag. Ja. Og den der. Og måske blå blomster eller hvad? Blå blomster. Er du klar til tid til blå blomster? Kan du lave dem? Du er lidt bedre til det med at... Du er lidt dygtigere. Lille. Byg med det. Skal du have noget med papir? Skal jeg have noget papir til fingrene? Eller lidt ud. Det samme. Det er rigtig flotte blomster, du laver. Hvilken farve er de? Det er blå. Og den der. Den rød. Skal jeg have en rød blomst? God idé. Der. Flot. Tag hårdt. Og det skal se for foden. Din far filmer dig. Bare filmer, mens du laver blomster. Gør du bare det? Rigtig dygtig til det. Ej, hvad for nogen har du lige lavet? Så bliver hårdt. Hvad for en farve har du lige lavet? Skal vi lige vaske en lidt? Er det sjovt? Lidt. Dem der. Skal vi gemme den? Dem der. Dem der. De her tusser?